Tjener, mere coke. Er der ikke mere coke? Nej, boss. Jeg har brug for coke for helvede, mand! Jeg skaffer det, boss. Vent, jeg tager med. Altså, drenge. Jeg kan hjælpe med. Jeg røg ikke nogen som dig. Jeg skal bare noget coke. Du får godt det, min ven. Tak for det. Sådan. Skal af med jer? Hvad, skal vi kigge på sagerne, eller hvad? Åbn den. Hvad fuck har du lavet? Det tager vi fra din løn. Giv mig det der. Giv mig en drink. Selvfølgelig, boss. Skaf noget mere coke! Nej, mand! Du skal have penge, mand! De er fucking ud, mand! Ej, har du nogle penge, eller hvad, mand? Hvad? Nej. De er fucking junkie! Drenge, mand! Ja, mand! Kom hen, mand! De er fucking bones, mand! Jeg har sagt det, mand! Ej, de er fucking bones, mand! Så kan du have mine fucking penge.